Hej og velkommen til endnu en rumvideo med Mads Heitmann og Lauke Kær. Vi sidder lige nu i Karibien på Martinique, hvor vi har inviteret en flok romentusiaster med til øen under den lille rejseting, vi har valgt at kalde Romrejs. Konceptet er, at vi skal ud på se på en masse destillerier, og det har vi været. Det er det sidste dag på turen, og i dag der skal vi anmelde her en rum fra Clément, faktisk et destilleri, eller nærmere et sted, hvor man fadlager. Der har vi været ude at besøge i dag, og det her det er så deres 10 års udgave, så den har lagret alle 10 år i Karibiens varme klima. Og som Mads han siger, så er det her et sted, hvor man fadlager rom, fordi Clément de får alt deres rom fra et destilleri, der hedder Destilleri du Saumon, som er et forholdsvis stort destilleri, som presser sukkerrørene, fermenterer og derefter destillerer. Og så sælger de deres rom videre, primært til Clément og til HSC Saint-Étienne. Ja. Og det de så gør, ikke, det er, at Clément og Saint-Étienne for den sags skyld, jamen de vælger de batches ud, som de rigtig gerne vil have fra du Saumon, og så går de rigtig meget op i fadlagring her. Så der er ikke så meget med, hvordan er det destilleret, hvordan er det fermenteret. Nogle gange har de udvalgt specifikke sukkerrør, så man kan godt snakke om, jamen, hvad er det for nogle sukkerrør, den her, der er blevet brugt til det her. Men det er primært fadlagring her, som er det vigtige. Clément har jo været destilleri en gang, så derfor har de også et destilleri, som man kan komme og besøge. De er så bare lavet til et museum, så man kan se, hvordan destilleriet var en dag, eller var en gang. Så derfor er der ikke sådan en igangværende destillation, når man kommer ud til stedet. Til gengæld så kan man jo så komme rigtig tæt på kolonnerne og på sukkerpressen, fordi der ikke er gang i det. Så det har sin charme rent faktisk at komme så tæt på at se, hvordan fungerer det rent faktisk, og man kan få lov at røre ved de ting, som ellers er brændende varme på et rigtigt destilleri. Ja, man kan sige, at destilleriet det står stadigvæk, som det gjorde den dag, de lukkede ned i slut 80'erne. Så det er ikke noget, der er blevet stillet op. Det er noget, der vidderligt ser ud, som det gjorde dengang, de lukkede for destilleriet. På Clément nu, der har de så stadigvæk de her store og mange lagerhaller med rom. De har omkring 4.000 fade til at ligge på området i seks forskellige lagerhaller. Det er forholdsvis amerikanske E60-fade, tidligere brugt til bourbon, hvor de ligger stavlet op på langs, altså sådan vandrette, op i sådan nogle store opsatser. Sådan store pyramideformede opsatser. Det dufter utrolig fantastisk, når man stikker næsen ind i sådan en lagerhal. Grundet den høje evaporation, altså den høje angel share, den fordampning, der sker for fadet, grundet den høje varme, jamen den giver altså noget duft til luften, når man kommer ind i sådan et lager. Det er sådan, at allerede når man nærmer sig lagerne, så kan man begynde at dufte. Der er rum i luften her. Så det er helt vildt, så meget rumduft, der er rundt omkring sådan et sted. En fantastisk oplevelse. Ja. Nå, i glasset her har vi deres 10 years old rum. Det er jo selvfølgelig en sukker- og saftbaseret rum. Det er en AOC-rum her på Martinique. Det er en rum, som har fadlagret de her 10 år. Og 10 års fadlagring, det er jo relativt højt, når vi snakker fuldladet tropisk spiritus. Det er en af de ældre rom på Martinique. De findes også i nogle 15 års udgaver, men vi kommer ikke meget over 20 år før, at vi begynder at stoppe fadlagringen, simpelthen fordi, at destillaterne, som man lægger på tønden, jamen de bliver simpelthen for domineret af fadet, og de bliver for overmodnet. Så derfor så piller man dem ofte af fadene lang tid før, at det har ligget for eksempel 20 år. Der kan man altså sige, at 10 år er faktisk enormt gammelt. Det er enormt gammelt, og specielt hvis man ser på sådan kontra altså, tropisk lavet rom, kontra skotsk lavet whisky for eksempel, så har vi altså en modningsmæssig intensivering her i Karibien grundet varme, der gør, at man kan sammenligne det her med en 30 år gammel nordeuropæisk lavet whisky eller rom for eksempel. Hvis vi lige skal prøve at sætte nogle duftnoter på det her. Ja. Så er det meget sådan honningsødme. Det er meget sådan modne frugter. Ja, ufattelig frugtigt. Ananas og måske lidt aprikos. Ja. Ja. Og der er stadigvæk pæren, men en enormt moden pære. Ja. Ja, det er sådan en ovenbagt pære, ikke, der har fået noget. Der
fået noget tid i ovnen. Det er, den har stadigvæk noget rigtig flot syre fra grunddestillatet, synes jeg. Det er ikke sådan, at vi har her en rom, som er virkelig blevet taget over af fadet. Det er en meget, meget flot balance mellem sådan den friske romsmag og den modenhed og det egetræspræg, som tønderne sætter på det. 10 år på Martinique, der er jo mange gange, hvor vi så siger, hold da op, der er virkelig kommet noget fadsmag her på. Og det er jo ikke, fordi der ikke er fadsmag på det, men det er bare slet ikke, det overtager ikke overhovedet, og det bliver ikke sådan en smag af egetræ. Det er en enormt flot. Fattelig flot balance. Den er flasket ved lidt konservativ 42%. Personligt så kunne jeg godt tænke mig, at sådan noget som det her, det måske lige var kørt op i en 46-48%. Ja. Men 42, fair nok, det er bedre end 40. Vi smager på det. Ja, lad os gøre det. Jamen, hvilken harmoni. Simpelthen så harmonisk i munden. Det er jo det, der er fælles for meget rom, specielt Franklin Blanc. Det er, at det ikke er sådan super krydret. Det er til gengæld bare sådan helt vildt smule. Ja. Altså, det sidder bare lige i skabet. Det er altså her, hvor vi virkelig får lov at smage fransk flothed og fransk finesse. Ja. Altså, hvis flothed er et ord. Men altså, det er enormt flot og fint rom på den. Jamen, ja. Meget, meget. Jamen, vi har jo oplevet mange af de andre destillerier, der laver noget meget krydret rom, ikke? Hvor det her har en lille smule krydder, men det er slet ikke noget af det, der ligger først for. Så her er der altså virkelig meget blødhed og meget elegance på drengen. Det synes jeg. Ja. Det er en flot, flot rom, den her. Ja, det er det. Ja. Skide lækkert. Pardon sige. My language. Pardon my French, burde jeg nok sige, nu hvor vi sidder på en fransk talende ø. Ja. Dejligt produkt, Lauke. Ja. Point. Det skal den have. Point. Ja? Jamen, midt i 80'erne. Tænker jeg måske lidt højere. Tænker vi skal højere. Jeg synes ikke, vi er på 90. Nej, så højt er vi heller ikke. Jeg synes, vi ligger jamen, et eller andet sted derimellem. 88 måske. Ja. Ja. 88 point. Det er også vores fødeår. Det er det. 88 point. Det år, 88 point, der blev vi født. Wow. Det synes jeg faktisk er en flot... Enig. Det er en flot, karakter. Det er en god karakter. Til en rom, som... Ja, her koster det jo ikke alverden. Nej. Men derhjemme, hvad kan man finde sådan jeg en tror, til? Jeg tror, den ligger til 700-800 kroner, ja. Det er lidt lav. Men bestemt noget, man bør kigge efter, hvis man gerne vil udfordre Agricole-markedet, så er det her en god starter, kan man sige. Ja, at den vanvittigt. Udfordrer ikke vanvittigt meget, men det den har at byde på, jamen det har altså bare virkelig en godt skåret profil. Nu har vi jo snakket lidt om Clément, og vi er her jo i kraft af, at vi har den her Rom og Rejs-tur, hvor vi har inviteret danske romnørder med til Martinique. Og jeg vil da sige, det var nok i butikken her på Clément, der blev købt allermest. Det er altså noget, som både Mads og jeg, men også vores besøgende eller vores rejsende, de virkelig fandt interessant. Så jeg synes, at vi skal dele sådan en glas med dem. Mm, enig. Så vi sidder jo her på Martinique og har nyt 7 dage, 7 destilleribesøg sammen med... Med de her dejlige mennesker. Med de her dejlige mennesker. Kan I være der? Kan vi? Går lige. Så derfor har vi egentlig bare lyst til at takke af herfra, og så skåle med vores dejlige rejsende, og så tror jeg nok, vi nyder et glas eller to her i løbet af aftenen. Måske en enkelt tea punch, og så tidlig seng. Ja. Skål derude! Skål! Skål, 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 ja. Skål med jer! Tak for en fantastisk tur! Tak for en fantastisk tur! Og der er en lime i baggrunden, sådan! Skål derude! Skål. Vi håber, at der er nogle af jer, der ser med, der vil med på en fremtidig rom- og rejsetur. Ha' det godt. Det var koldt. Var det rom, eller hvad? Assholes. Det får man for at arrangere. Ja. Nå, ja. Moin.